Lad os prøve at se lidt nærmere på tangensfunktionen, hvordan den er defineret og hvordan den ser ud og hvordan man kan regne lidt med den. Tangens det er den her funktion, der siger, at tangens til x er lig med sinus til x delt med cosinus til x. Det er i hvert fald en måde at definere den på, og vi kan også se, om vi kan finde den ude i en enhedscirkel. Og hvis man så har en eller anden bestemt vinkel. Lad os bare tegne den op her. Så tangens, det vil blive længden af den længde, der er heroppe. Så hvis vi har en vinkel theta her, så er den længde her, det bliver tangens til theta. Så langt, så godt. Hvis vi skal prøve at tegne den her funktion op, så kan jeg lige prøve at skitsere den her. Og her har vi x lige 0. Og så, hvis man prøver at se på figuren herop, så kan man se, at når theta kommer til at være tæt på 90 grader, så får vi en meget spids trekant, der kommer til at gå rigtig langt op her. Altså, at tangens kommer til at gå mod en meget høj værdi. Så den opfører sig altså lidt specielt her omkring pi halve. Og tilsvarende, hvis vinklen går nedad, så omkring minus pi halve, opfører den sig også interessant. Lad os bare sige det sådan. Og så her omkring, eller ved x lige 0, der ved jeg, at den har en hældning på 1. Det får jeg også undersøgt lige om lidt. Men det her, det er nok til, at jeg kan skitsere funktionen. Så vi har en funktion, der krummer opad, og så går den op mod uendelig her. Og tilsvarende, når vi skal den anden vej, så går den mod minus uendelig, når vi nærmer os det her punkt. Og det kan vi så skrive som to grænseværdier, hvor vi har styr på, jamen, hvad er det for en side grænsen går imod. Så hvis vi tager grænsen, hvor x går mod pi halve fra den negative side, altså vi kommer herfra og bevæger os den her vej henad, så er grænsen, hvor x går mod pi halve til tangens til x, det er uendelig, fordi den er på vej op mod uendelig. Og tilsvarende har vi, at grænsen, når x går mod minus pi halve fra den positive side af tangens til x, det bliver så minus uendelig. Fordi den bare løber amok i den her retning. Godt. Hvad kan vi ellers tage fat i? Jo, vi kan prøve at se lidt på, jamen, hvad er hældningen af vores tangensfunktion. Og det gode ved tangensfunktionen er, at vi har en definition, vi kan bruge til at bestemme den med. Nemlig at tangens er givet ved sinus til x delt med cosinus til x. Sådan der. Og så skal vi egentlig bare have delt de her to med hinanden. Og der kan vi begynde at skrive forskellige regneregler op til den her del. Og hvordan er det, vi gør det lettest? Vi kan egentlig betragte det her som to funktioner, der bliver ganget sammen, sådan at jeg tænker, at det bliver sinus til x ganget med 1 delt med cosinus til x. Det synes jeg gør det lettere at få opstillet beregningerne rigtigt her. Fordi så kan jeg nemlig bruge kædereglen eller produktreglen på det her, når jeg skal differentiere den. Så den første del, sinus til x, når den bliver differentieret, så får jeg cosinus til x, det vil sige, at jeg får et eller andet i stil med cosinus til x delt med cosinus til x plus, og så har jeg noget, der hedder sinus til x, fordi det er den her del udifferentieret, og så skal jeg gange med den her del differentieret. Og cosinus til x, eller en del med cosinus til x, det er cosinus til x opløftet i minus 1. Og opløftet i minus 1 kan jeg så flytte ned foran. Sådan der, og når jeg differentierer, så skal jeg trække 1 fra eksponenten. Så nu bliver det cosinus til x i minus 2. Og det kan jeg også skrive på en lidt anden vis. Først har jeg altså cosinus til x delt med cosinus til x, det giver et 1-tal. Og så har jeg minus, og så havde jeg så sinus til x delt med. Så er jeg så cosinus til x i anden,
Og jeg mangler noget her, fordi jeg mangler også at differentiere cosinus hernede. Og når cosinus bliver differentieret, så giver det minus sinus. Sådan der, det var der plads til der. Fint. Der er et minus, der går ud der, og jeg får en anden op her. Så nu har jeg faktisk differentieret tangens, og det er den afledte af tangens, det er 1 plus, og så sinus til x i anden, delt med cosinus til x i anden. Og hvis vi lige sætter en parentes omkring sinus til x delt med cosinus til x, og så opløfter det hele i anden, så er det det samme som tangens i anden. Så vi har 1 plus tangens til x i anden. Så det bliver den afledte af tangens til x. Godt. Hvad har vi ellers? Der er lidt med den inverse til tangens. Og inden vi lige kan snakke om den, så lad os lige prøve at skitsere funktionen op igen. Vi havde de her tre interessante punkter. Der er en hældning på en her, og så vokser den ellers bare opad hurtigere og hurtigere. Og tilsvarende går det hurtigere og hurtigere nedad med de her grænser. Hvor vi lå ved pi halve og minus pi halve. Det er selvfølgelig x-aksen her. Og tangens er periodisk, det vil sige, at den starter sig op igen her, og så gentager nummeret en gang til herover, og vi kan gentage det her nummer lige så mange gange, vi har lyst til. Det betyder også, at kommer vi med en given y-værdi, og siger, at jeg skal have en tangensværdi, eller finde ud af, hvilken x-værdi, der svarer til det, så har vi ikke bare én løsning. Vi har flere løsninger, vi kan løbe ind i, og så har vi ikke rigtig defineret vores inverse funktion. Så derfor, når man skal definere tangens inverse, så siger man, at resultatet skal ligge fra minus pi halve op til plus pi halve. Altså vi begrænser os til at se på det her udsnit. Så langt så godt. Og det gør så også, at jeg kan komme med en vilkårlig y-værdi i det her interval, og så få en vinkel fra minus pi halve op til pi halve ud fra den. Ja. Jeg skal lige tjekke, om der er mere, jeg skal have med omkring den her tangens, eller invers tangens. Lad os lige se, om vi kan regne lidt på den. Tror jeg nemlig godt, vi kan. Fordi hvis vi siger, at... Og jeg vil hellere lige have den anden kulør herovre. Vi siger, at y er lige med tangens, eller arctangent, for at sige invers tangens til x, så betyder det også, at hvis vi nu benytter tangens på begge sider, så har vi, at x er lige med tangens til y. Og så kan vi prøve at differentiere det her udtryk på begge sider. Og se, jamen, hvad kommer der egentlig ud af den her del. Jeg mener, det var det, jeg gerne ville gøre. Jo, det var det også. Lige med at få styr på alle de her ting. Så nu kommer jeg til at sige d, dx, begge sider. Altså jeg differentierer begge sider med hensyn til x. Så havde vi tangens til y. Og i det, jeg skal differentiere udtrykket hernede, så skal jeg huske, at y faktisk eller kan betragtes som at være en funktion af x. Men lad os lige prøve at få forsimplet det her lidt. Den afledte af x med hensyn til x, det giver et ettal. Og så skal jeg finde den afledte af tangens. Og den afledte af tangens, den havde vi fundet ud af, at det var 1 plus. Og så havde vi tangens til y i anden. Og så fordi vi har sådan en funktion her med en indre funktion, vi differentierer, så skal vi bruge kædereglen, det vil sige, at vi skal gange den afledte af det her. Det var y, der afhænger af x. Vi skal differentiere med hensyn til x, altså det giver dy dx. Sådan her. Og hvad kan vi mere gøre ved det? Nu skal jeg lige få en passende idé. Ja. Det er godt, man har sine noter, man kan se. Fordi det vi også havde fat i før, det var, at tangens til y... Jeg kan lige se, at jeg fik
sætte en parentes forkert her. Sådan der. Og så i anden. Og så skal det hele ganges med dy dx. Så er det nemlig, at man kan tage den her del, der hedder tangens til y, og så kalde den x. Så hvis vi lige får omskrevet det her en lille smule, så har vi 1 lige med 1 plus x i anden gange dy dx. Og hvis jeg gerne vil have isoleret dy dx, altså den afledte af tangens, eller af arcos tangens med hensyn til x, så skal vi flytte det her over, altså vi får dy dx er lige med 1 delt med 1 plus x i anden. Eller lad os bare skrive dx med, og så havde vi arctangens til x, der så var lige med den her 1 delt med 1 plus x i anden. Så kan vi ligesom før integrere på begge sider, så vi nu får, at arcos tangens til x er stamfunktionen til den her brøk 1 del eller 1 del med 1 plus x i anden integreret med hensyn til x. Godt. Så nu fik vi også fundet ud af, hvad den afledte af arcos tangens er, og vi kan altså løse integraler på den her form også ved at bruge den her stamfunktion. Så det var rigtig mange forskellige informationer omkring tangensfunktionen.